klikker, alt er lidt drevet. Folk siger tallet, det hænger i luften. 6-7 i hovedet, det giver mig kulden. Ingen ved, hvad det egentlig er, men alle råber, det var en affære. Det starter som joke, men vokser så vildt. Det tal, der blev mere end bare et spil. Hey, kan du mærke det? Det hænger i luften så tæt. Vi råber det højt i kor, det giver en mening, men vi vil have mere. Kom nu, syg med nu. Det banker i dit bryst nu. Vi mister lidt forstanden, men alle ved det her er vores brand. På gaden, i skolen, i chatten igen. Det dukker op som en gammel ven. Ingen forklaring, ingen manual, men 6-7 føles helt viral. Det kan være grin, det kan være gas, det kan være noget, man bare siger i has. Et tal, der flyver fra mund til mund og ender som lyd i hver eneste stund. Hey, kan du mærke det? Det hænger i luften så tæt. Vi råber det højt i kor, det giver mening, men vi vil have mere. Kom nu, syng med nu. Det banker i dit bryst nu. Vi mister lidt forstanden, men alle ved det her er vores brand. Nogle siger det er bare et tegn, andre tror det er et skjult design. En trend, der vokser i digital støj. En bølge af, hvad betyder det for os i dag? Men måske er pointen slet ikke klar. Måske er det bare det vi har. Et fælles råb, en forklaring på et øjeblik vi alle kan forstå. Hey, kan du mærke det? Vi råber det helt perfekt. Vi slutter vi i kor, det giver ingen mening, men vi vil have mere. Kom nu, syng med nu. Venter i dit bryst nu. Vi mister lidt forstand, men alle ved det her er vores brand. Når alle sagt og dagen går ned, står 6-7 stadig et sted i fred. Som en kode vi aldrig helt forstod, men som alligevel føles så god. Så hvis du hører det igen i din vej, så råb det tilbage, vær klar og sej. For nogle ting skal ikke